Om et øjeblik, så bliver det Roskilde. Her kan du skifte til tog mod Næstved kl. 10.31. Det kører fra spor nummer 2. Toget her, det fortsætter mod Holbæk med stop ved alle stationer. Bag mig ligger Roskilde Domkirke, og vi har lige taget hul på næste etape af den danske pilgrimsrute. Vi går i dag fra Roskilde til Lejre efter en længere pause med diverse skader og lidt sygdom. Men vi må se at komme i gang igen, for der er bare 2 måneder til, at vi tager afsted på lidt længere kilometer end 11 i hvert fald. Camino Primitivo. Turen går via Roskilde Havn og Vikingeskibsmuseet, så er Skjoldjungestierne gennem Bostrup Skov og ned til Lejre Station. Det er en lille tur på små 11 km, vi går i dag, for lige at få varmet lidt op igen til de næste etapper. Se, nu står og venter på at hugge. Vi har taget nyt legetøj med, man måske kan høre i baggrunden, at det viner lidt. En lille ny drone, som flyver sådan lidt autonomt, og som vi ikke behøver at bekymre os det store om, men bare sætter efter os, uden at vi skal. Det gør man så alligevel. En gang imellem, så skal man lige sørge for, at den ikke helt stikker af fra os. Så nu er den valgt at lande. Måske fordi, at vi var ved at være noget langt død på batteri. Ja. Det var ikke fordi, den mistede mig. Og den er lidt højere op. Ja. Spørgsmålet er så, om den tager lyden med nu. Eller hvad? Fordi det skulle være noget med, at man skulle forbinde den først. Lige væk fra den bus der. Der er sådan nogle flag der. Hvad de må indikere. Jeg vil lige have den med ud, inden jeg sådan ikke er. Nå, den missede mig, da jeg drejede. Så. Ja, der var du. Skål. Skubbe den til dig. Det gjorde lige sådan her. Kan du se, hvad der sker nu her? Det lyder som om, den kigger mig igennem det træ der uden problemer. Nå, du er med. Hvor lang er afstanden så? Jeg synes sgu ikke, den er meget længere afstanden, synes du? Nej. Men det kan være, at man kan gå hurtigere, når den har det der far. Ja. Måske, ikke? Jo. Fordi jeg tror, hvis man går for stærkt, så er det, den mister lidt. Ja. Du prøver? Anemonesæppet er ved at være væk. Vi er også nået til den 8. maj.
Så det er vel ved at være de tider. Så nice. Derude bagved ser vi Roskilde Domkirke. Og den kvikke seer vil måske have bemærket, at jeg går i sandaler. Med sokker. Sokker i sandalerne. Og jeg stadigvæk med ham. Det er lidt for at imitere den tur, vi skal ud på, her når vi tager på Primitivoen. Og jeg går faktisk med oppakning, som jeg vil gøre dernede. Bumbag og 3,5 kilo. Din den kommer til at veje lige under 3, ikke? Jo. Ja. Vi har den godt nok ikke lige på i dag. Hun går lidt som da vi gik Camino Portugis. Og historikken i vores oppakning er sådan, at da jeg tog på den franske, havde jeg 8,5 kilo med alene, plus 1 kilo drone og ekstra batterier og ting og sager. Og da vi så gik Camino Portugis, så havde jeg en rygsæk på 11,5 kilo med tøj til os begge. Vi havde denne her lille bag med dagens fornødenheder, vand og creme og hvad man ellers skal bruge i løbet af dagen. Og på den her, der går vi så respektivt med lige under 3 og cirka 3,5 kilo. Det bliver noget af en lettelse, og særligt det, for mit vedkommende i hvert fald, ikke at have noget på ryggen, men kun noget på lænden, kommer til at give noget mere luft til overkroppen, og måske en lidt behageligere tur. Vi må se. Det bliver interessant at se, om vi kan klare os med så lidt. Det ligner sådan nogle hvide forglemt mig ukrudtsblomst. Jeg hellere ville have hjemme i min have, end det lort, der ligger derinde. Jeg skal altså også over til have. Jeg har åbent så meget. Okay. Skal jeg tage det med i redigeringen på den her video? Der er også nogle ting, man går og snakker om. Ja, der er rigtigt. Man går og snakker om lidt af hvert. Vi er lige gået og talt om, hvor fredfyldt ruten er i dag. Man kan næsten høre det med fuglene, der chipper i baggrunden og så videre. Det er den diametrale modsætning af turen ind til Roskilde, hvad enten man kommer fra Helsingør-siden eller fra Kastrup-siden. Bravo til den her del af ruten. Det har været en fornøjelse indtil videre. Vi er vel... Ups, der var et hul. Vi er vel cirka noget halvvejs, eller lidt over halvvejs på dagens tur. Jeg har lige lagt Svorslev Sø bag os. Og det har været ren natur hele vejen. Siden vi forlod... jeg skal lige gennem de her hegn her. Siden vi forlod Roskilde Havn, har det været ren natur hele vejen. Der har lige været, hvor var der? 100 meter? Ja. Hvor vi gik på vej. Ja. Og ellers så har det været, omgivelser som de her. Det har været en helt igennem fantastisk tur indtil videre. Oh shit. Det klarer du da næsten godt. Se lige mine sandaler. Ja. Nå, det vi lige sad og talte om oppe på bænken, at det kunne være meget sjovt at afprøve sandalerne i vådt føre. Og så fik jeg pløre.
Så, nå, sådan er livet. Man får, hvad man beder om. Og nu bad vi om vådt føre, og så fik vi pløre. Ja, nå, vi går og følger Kornerup Å herude på højre side. Og lige foran os, lige før, sprang en rod over vejen. Hvis ikke det var en lille hermelin, men under andre omstændigheder, så sådan en lille mordyr. Ej, var der vådt her. Nå, der er ikke andet for her fra våde tær. Ellers så skal vi derop langs hegnet. Hva? Ja, men jo længere du søger ned, jo mere vand er der jo. Nå, heroppe går jeg tørskoet. Der var lidt svuppet der. Jeg beklager. Jeg skal nok undlade at bede om at få testet mine sko af for at føre i fremtiden. For vi får åbenbart, hvad vi beder om. Hvad synes du om det? Dejligt. Så vil vi gå igen. Fantastisk. Ja, pollenskyer. For at fyre træerne her. Det krasser også godt i halsen. Hold da op. Så meget pollen tror jeg aldrig, jeg har set på en gang. Kommer man langvejs fra, så er Grydehøj deroppe, som er en 650 år gammel gravhøj. Det er sten. Når man ser den, så kan man her over på den lille anden side af grusvejen hernede, så har vi en shelterplads, hvor det er muligt at overnatte. Så se shelteret, det ligger dernede. Så vi har ikke været nede at se, om der er rendende vand, og om der skulle være multelt. Der er multoilet, siger fruen. Kunne du se, om der var vand dernede også? Nå ja, ja. Så er der garanteret også en valgkilde. Så, alright. Serviceinfo herfra. Ja, vi fortsætter i Gudernes Stræde. Vi havde egentlig forestillet os at gå en lille smule længere op ad Skjoldjungstien, helt op til Gamle Lejre, og så fortsætte, eller bryde væk fra stien, og så gå ned til stationen dernede. Det ville være cirka 1,5 kilometer. Nu var der så sådan i den her lille sti, hvor der stod, at der var der 2 kilometer til Lejre. Og så kan vi gå i det grønne fine her, ned til Lejre, i stedet for. Og altså, det er jo den rene idyll. Det er jo lidt sjovere, end at gå ud langs vejen. Så det vil være det for i dag. Vi har fået taget hul på den danske pilgrimsrute igen. Og vi er begge glade, trods vi har fået lidt sop. Så kommer lige en samlet opdatering lidt senere. Desværre har Relive spillet os et pus i dag, så I må nøjes med det her billede af dagens rute. Og som turen den blev afsluttet, så fik vi lige en lækker italiensk sandwich nede på en lokal pizzeria. San Pellegrino sodavand, citron. Næsten lige så godt som Casse Limon. Vi er lige landet på Lejre station, og med en hyggelig stationsbygning om bagved. Sådan der. Spor 2. Retur til København. Hvad siger vi om dagens tur? Det er en fantastisk rute, kan kun anbefales. Ja. Uanset om man vil gå pilgrimsruten eller hvad hedder den? Skjoldjunge.
Skjoldungstien, ja. Ja, om man vil bare en tur ud og gå, eller om man vil forbinde det med noget andet, så er der ikke andet at sige end denne her bid af pilgrimsruten, som har gået over langs Skjoldungstien, eller sammen med Skjoldungstien. Ja, det har været fantastisk. Vi har måske samlet set haft 1,5 kilometer på asfalt, eller sådan noget af den stil. Ellers så har det været grønt og fuglekvider. Vi har fået nasset tær. Men derudover så har det været en fin tur, og i forhold til Camino-oppakning og det at vandre i sandaler, så har det været en succes. De våde tær, de bliver hurtigt tørre igen. Kommer der tog. Yes, og vores tog kommer om hvad? Om 20 minutter. Ah, okay, ja. Så vi får lige lidt hvil i solen, og så er det derudad.